Hej, jeg hedder Gorm Bistrup, jeg er 16 år gammel, kommer fra Danmark af. Jeg er her i Thailand lige nu på marineprojektet, hvor vi dykker hver dag. En normal dag her i Thailand på vores projekt er, vi står op om morgenen omkring 7:30 tiden, får noget morgenmad, og vi tager bussen. Kommer ind på, hvor vi skal henad. Som regel, vi dykker 2-3 gange i ugen, flere gange om dagen, hvor vi tager bussen ind til Ao Nang Strand, og tager ud og dykker i et par timer og kommer hjem igen og skriver ned, hvad vi har fundet og hvilke fisk vi ser. Vi laver også noget, der hedder mangroveplantning, hvor vi tager ud. Tager vi lidt senere afsted, men når vi kommer hjem inden middag, inden det bliver alt for varmt. Og vi planter en masse mangrove, og vi samler også frøene. Vi har også noget, der hedder beach cleanup, hvor vi, det er som regel om fredagen, og vi kommer og gør rent på stranden, ligesom det her, for at passe på vores natur. Gør rent efter det svineri, der er blevet lavet. Hvad jeg synes var det sværeste eller mest udfordrende her på projektet, var nok, at vi skulle hjælpe med hele, vi skulle få en hel skoleklasse til at hjælpe os med at gøre rent på stranden. Så vi skulle motivere de børn der til at lave deres, til at hjælpe os med at gøre rent på den strand, vi nu var på. Det er jo, ellers, det går som leg hernede, det er super fedt. Hvad jeg bedst kan lide ved mit projekt og det sted, jeg er lige nu, det er rigtig svært for mig at forklare, fordi vi bor i et tropisk paradis her. Vi bor på et hotel, og alle folk er super rare. Det er som at få en helt ny familie, når man snakker hver dag med alle de arbejdende her omkring på hotellet. Men hverdagen, det er ubeskriveligt. Det er så fedt, vi dykker så meget. Og det er det primære grund til, at jeg kommer ned, fordi jeg gerne vil dykke så meget, som jeg nu gør. Og ja, mere kan jeg forlange, altså. Det er det bedste, jeg ved. Hvad jeg synes, jeg har fået mest ud af igennem mit frivillige arbejde med på stranden. Jeg synes, det betyder rigtig meget for mig, og jeg ved, det betyder meget for de lokale, at vi kommer og hjælper den nye generation af børn i skolen til at rydde op på deres egen strande, for det er et tabu for de lokale hernede. De er flove, når de ser os gå rundt og rydde op på deres strande, fordi de ved, i sidste ende er det nok dem selv, der skulle have gjort rent, men altså, det betyder meget for mig, at vi viser dem, hvor meget det betyder for os rundt omkring i verden, at det også skal være et godt sted at være for mennesker og dyr, som er sammen i det sidste ende. Men altså, det betyder rigtig meget for mig det her, og jeg ved, at det betyder endnu mere for de lokale. Et godt råd til de nye rejsende fra Danmark af og omegn vil nok være at komme med et åbent sind, være glad og positiv hele tiden, for i sidste ende så er det er ikke det hårdeste arbejde, I nogensinde har prøvet, men det er et stykke arbejde, der betyder rigtig meget. Fordi sommetider kan det være beskidt, sommetider er det let som en leg, men man har en så god følelse, når man er færdig på sin arbejdsdag. Har et godt forhold med sine venner hernede, får rigtig mange nye venner, så vær positiv og åben. Det var alt.